Og hvad enten du er klar eller ej, så er julemarkederne i fuld gang. Se selv i ugens guide med tips og idéer til oplevelser i weekenden. I Torrild ved Odder starter julen allerede i denne weekend. Hvad er det, vi er på vej ind i her? Det er Nordens største julemarked. 600 kvadratmeter har vi lavet julemarked og med julepyntler. Alt, hvad der hører til jul. Der er alt, hvad et julehjerte begærer. Alt. Finn Torslov har traditionen tro fyldt det gamle mejeri op med nisser og julepynt. Hvor mange nisser tror du har? 400-500.000, og så har vi jo næsten 500.000 julefugler. På julemarkedet kan man købe alt til en hyggelig julestue. Man kan også nøjes med at gå rundt og se på de mange udstillede nisser og julemænd. Hvad er det for en oplevelse, du gerne vil give til folk, når de kommer herud? Jamen, der er mange, der siger, at hvis ikke de har været herude, så er det ikke været jul. Det er dagen før, der er 2 måneder til juleaften, at julemarkedet åbner, nemlig fredag den 23. oktober. Julemarkedet har herefter åbent hver weekend indtil juleaften. En træt jul, det bliver det. Det kan man ikke lide. Nej, det bliver det.